Hej. Jeg vil vise, hvad jeg har fået ud af. Jeg har helt den stak her. Og den, det har jeg fået, altså hvor jeg startede med geléprint. Og så til, hvad geléprinten er blevet til. Det er fra geléprint og så til færdig produkt. Så jeg får de her notesbøger ud af det. De her. Og det startede med geléprint. det blev til sådan en her foldet. Og så blev det to af de her. Det er ligesom sådan en kalender. Men stadigvæk sådan ligesom rejse... ferienotesbøger, så når man lige kan tage med i tasken, og de har blødt papirkopper. Der var der to af dem her, og så fire af de her, ligesom sådan en kuverttaske, som også er ligesom sådan en, man kan skrive i en artjournal, og tage den med, og så skrive i den på ferie, eller sådan noget. Så der var de fire her, og man kan se, de der geléprint, det er dem her, jeg har lavet, og jeg har lavet videoer, af dem alle sammen, eller videoer i processen, fra jeg startede med at finde papir, og så lave projektet, ikke også? Og det blev det her projekt ud af det, det endte med. Og de her figurer, jeg har sat på her, er sådan nogle, vegetarianske, eller vintage lady, og her, den kommer fra sådan en her, en lille ark her, med forskellige, at de der på print på, og det er sådan lidt kraftigt papir, og der har jeg så brugt dem til projektet her. Og det er sådan ligesom de her fashion, spring fashion her, og så der er nogen, der er tre på, nogen, der er en på, så jeg har nogle af dem har jeg klippet ud, og så når man de er i hvert fald brugt i bogen her, og det var sådan en, den her 24 sider. Og jeg har købt den på, jeg kan ikke huske, hvor det var, men det er sådan, hvor jeg også har købt nogle papirer, eller nogen fra Tim Holst. Jeg tror ikke, det er Tim Holst, men de her papirer, udklip, eller sådan en papudklip med små dukker. Paper dolls her, de. Og der har jeg købt dem, og så de her. Så de er brugt i dem, men... Jeg vil starte med at vise, altså nu er de er sådan næsten ens indeni, men nu tager jeg den her, ikke? Og så siger jeg, at jeg starter med den her, og lagt sådan et stykke bokspapir ind bagved her, sådan noget indpakningspapir, og så er det, skulle se, hvor jeg gjorde den her, så er det lavet sådan en lomme her, man kan sætte et eller andet lige her, og så er det sat blonde på, og her er også en lomme. Man kan sætte i her, der er masser af plads til at skrive eller sætte billeder ind. Så har jeg lavet sådan nogle tags her også, som man kan skrive på, og det er også sat en af de der på. Og den der, det er sådan en af de der papirservietter, som jeg også har printet på. Og her er også plads til at sætte noget i. Og det her, det er nogle af mine økoprint. Det her, det er æbleskiver, jeg har lagt i, og så tørret i ovnen. Og det her, det er kaffe, te, dyppet papir. Af farvet papir, og så er der lagt sådan en lille collage af noget af det silkepapir, der var til overs. Og så en lille kuvert her i silkepapir, og der kan man komme et eller andet i også, et billede eller noget i. Den ligger her i. Og så er der sådan et stykke af det, sådan fernpapir, og det kan stadigvæk også lægges et eller andet indunder. Eller foldes ud. Og der er også nogle af mine stempler. Jeg har nogle, jeg selv har lavet de stempler her. Og der er også en lomme. Og det her, det er sådan en, der foldes ud her. Det er også på silkepapir, men der kan skrives noget i den også, eller sætte et billede i. Ja, en lomme. Og så er det sådan en lille kuvert her også, som jeg har foldet af bogpapir sådan, med gotisk skrift,
Og så har jeg en dekopage med en serviet. Så kan man åbne den. Åbne den sådan her. Sådan. Og man kan enten putte den over i her. Altså jeg har ikke limt den, men så kan man sætte et eller andet ind i, ind i her måske. Sådan der. Og så folde den sammen. Eller man kan lukke den helt op. Så det er jo bare sådan en lille foldeteknik, jeg synes, jeg lige skulle prøve. Og så er det. Sådan. Den ligger her i. Det er jo noget print af en bås i. Her er lommen. Og jeg har stemplet med forskellige glasier lidt, og nogle af mine egne stempler, og her er der også æbleskiver. Og der. Og her er også lidt decoupage, eller hvad her det, collage af silkepapir. Det jeg har sådan har haft til års fra, når jeg lavede, hvad her det, kuverterne. Og det er også noget af mit øko-print. Og der. Og så er der lige sådan en lomme her til sidst med en af de her på. Så, og sådan er de, sådan de bøgerne her, de er næsten ens. Når der er lidt forskellige papirer i, men der behøver ikke at gennemgå dem alle sammen. Men det er sådan lidt princippet i dem her. Der er lidt forskellige papirer i, men ellers er det det samme. Og jeg har så også forskellige pynt udenpå. Og så farverne herinde i blonderne her, de er også forskellige. Sådan for eksempel den her røde. Så, og så er det de her kalenderbøger her. De kan sættes ind i sådan en kalender. Så der har jeg, og det her det er filtkugler og sat lidt perle på her i den her, hvor jeg har syet den sammen. Og der er også sådan lidt forskelligt. Så er der små kuverter, jeg har lavet i det der i de der print også. Hov. Her små kuverter. Jeg går med et eller andet i et lille billede eller noget, men også i det der gamle bog med gotisk skrift. Og så sat lidt dekopage på, serviet dekopage på, og så en klips for at holde det her. Nå, jeg venter lige lidt med at sætte den på, og det er også det der øko-print her, og det er også en kuvert, som behøver ikke at tage, og så er det sådan en lille, sådan en du, en hæknet du, og det er også sådan en lomme her, og der kan man sætte et billede ind eller noget her, eller også sætte sådan et, man skriver lidt i den, og så her. Og her er også en øko-papir. Også den her serviet på den anden side, og så lidt collage. Og en lille lomme. Eller en lille kuvert. Og så ser de sådan, det er sådan, de ser ud. Men det er også sådan en ligesom en artjournal, hvor man kan skrive i. Og den anden ligner den også lidt, men med andet papir i. Men selve øko, eller selve geléprintet, det er dem her, jeg har lavet alt sammen af de papirer. Og så i forskellige tykkelser, karton og den her har også lidt det samme, der har så en anden. Der er også en æble, nej, appelsinskive er på den der. Og der er også sådan lidt af det print. Og en hækkedu kuvert. Her. Og der er også sådan en her, vi kan åbne og skrive i, eller sætte et billede i, og en kuvert. Her. Sådan. Så tog den ud. Jeg lige har sat kuverten ind i den her igen. Nå, ja. Og så har jeg den her.
Den er sådan sat med et elastik, men det er sådan kort, jeg og kuverter, jeg har brugt her. Nej, det er kort, jeg har brugt her, ja. Og så også sat lidt forskelligt på her, men den er foldet. Sådan trefold her. Og i dem med at lave din lomme for oven her, hvor der er sådan et tag, at man kan skrive på. Jeg tager den op her. Der er sådan en her, som man skriver bagpå. Og der er fire af dem i, altså i hver side her. 2, 3, 4. Og så inde i hver, altså når man sådan folder den op her, så er det sider her til at skrive i og sætte billeder i. Sådan, der er forskellige papirtyper i. Silkepapir og bogpapir og sådan noget gammelt ligesom tegnepapir. Kuvert og lidt collage. Her er lidt tryk. Det er sådan, den er. Der. Også lidt. Og så er der sådan en tag med det. Så åbner man den her. Så er der en mere. Papir. Det står på. En lille kuvert. Her er også den samme, som jeg har lavet med en serviet collage. Eller med decoupage. Lidt stempler og lidt tryk. Her. Og så er der sat sådan en af de her hæklede duer i. Her, og sådan en flakon. Og det er den her. Den var ikke helt tør. Det er også lige lidt af det der silkepapir. Så lukker man, så åbner man den her, så er der også en mere. Sådan. Og der. Og så stryk. Og en lille kuvert. Så det blev det, ja. Og så lukker man den her. Og så har jeg de her de forskellige tags i her, man også kan skrive i. Og så har jeg lige sat den over med et stykke elastik. Så den ser sådan ud. Så det var, hvad jeg fik ud af det projekt med gelé-trykket. Og jeg synes egentlig, det er, at det har været spændende at lave. Fordi at man ligesom siger, jamen så fulgte jeg simpelthen min intuition. Og så, jamen så er det ligesom om, så er der noget, der giver sig selv. Så finder jeg, altså når jeg satte med de her i går, jamen, så finder jeg de der på nettet, så tænker jeg, om dem tror jeg, jeg vil have med til at bruge til den her. Altså jeg havde købt dem, jeg havde købt dem her, men jeg tænkte bare, hvor kan jeg bruge dem? Men jeg kunne så bruge dem i dem her, for jeg kunne rigtig godt lide de tryk, jeg har fået lavet her. Så det var det projekt. Og så har jeg lavet et andet lidt. Et andet projekt også. Og så vil jeg lige sige, at vi stopper. Nu ved jeg ikke, om I kan se det, jeg har lavet det ude for rammen her.